kontoret her kan se, og det vi hører fra vores kunder, der sker rigtig meget ude i de sociale medier. Så har der været en udvikling i den måde, vi oplever de sociale medier på, hvor at i starten, der var det meget båret af de sociale medier, var meget båret af tekst og billeder, og så efterhånden, så er det blevet mere og mere sådan noget med infografikker og giffer. Men det vi ser rigtig meget nu her, det er jo selvfølgelig, at video boomer helt vildt, at flere og flere laver fantastiske ting på video, eller mindre fantastiske ting også. Faktisk så kan man jo bare tænde for sin mobiltelefon i dag, og så køre live video, Facebook live. Men det vi også ser, det er, at de her formater som quiz, eller de mere interaktive formater, er på vej frem. Altså quizzer har jo været en helt stor ting, med nogle af de ting, hvis jeg har fulgt med på det BuzzFeed laver. Men det her interaktiv kommer jo i høj grad i form af de her, for eksempel virtual reality ting, hvor at man kan bevæge sig rundt, ligesom de her 360 graders videoer, man kan bevæge sig rundt inde i videoen, eller inde i et eller andet miljø, og man kan interagere med det via enten spørgsmål, eller ting, man kan trykke på osv. Så det er nogle, man kan sige, nogle immersive oplevelser, som kommer mere og mere. Og det er jo en udfordring for især de af jer, der producerer indhold til sociale medier, at ikke alene, hvad skal man sige, er det der foregår derude, men også at det skaber større og større forventning hos brugerne, at I og vi kan levere den type oplevelser. Men det interessante er jo, at stadigvæk at sådan noget som tekst stadigvæk virker rigtig godt. En velskrevet god tekst, et fedt billede, en god infografik er stadigvæk rigtig stærkt, selvom vi ser nogle af de nye, mere levende formater have en stor effekt for øjeblikket. Men man kan sige, at overskriften er, at jo større oplevelser du kan skabe for kunderne, jo bedre resultater får du. Som sagt, så ser vi jo også, at det her med, at faktisk at den længere format, der har meget været sådan en tendens til, sådan måske kommende fra gamle dage, hvor en reklame skulle vare 30 sekunder, eller en reklamefilm skulle vare 30 sekunder, så har vi et billede af short and sweet. Men faktisk så kan vi se, at lange artikler eller videoer, der er længere, sagtens kan gøre sig godt gældende i dag. Men samlet set, så er der en tendens til, at mange virksomheder i dag bliver bedre og bedre til at bruge indhold smart på forskellige medier. Sådan så, at man for eksempel laver en større artikel, som man så kan cutte op til at være nogle varianter af nogle Facebook-budskaber, måske et par tweets, eller noget af det samme tekst, eller hele teksten kan bruges, for eksempel i et nyhedsbrev, eller på en e-mail, eller noget andet. Og det kan både være internt i virksomheden, eller det kan være til din kunderettede kommunikation. Men det kan også være, at du bruger noget af det, og sender ud på en mobilbesked, som så fører hen på din længere artikel. Så det her med at tænke content ikke kun som den enkeltstående lille Facebook opdatering, men at man ligesom tænker hele loopet rundt. Og så elsker vi jo at klage i de sociale medier. Det har I jo sikkert selv prøvet. Faktisk så er 2 ud af 3 af jer har sikkert allerede brugt de sociale medier til kundeservice. Det interessante er, at de fleste virksomheder synes, de er rigtig gode til det selv på de sociale medier. Altså 80% af dem synes, de er gode til det. Men det er kun 1 ud af 10 kunder, der mener, at det er faktisk er tilfældet. Og det er jo interessant, at der ligesom er det gab mellem hvad virksomhederne synes og hvad kunderne oplever. Så der er et potentiale endnu for virksomhederne at yde den her gode service på de sociale medier. Og i det hele taget, og måske se det som en del af det samlede kundeservice udbud. Jeg ved fra nogle af vores kunder, at de allerede tager social media meget alvorligt som et sted, hvor kunderne skriver ting og kommer med reelle klager, og også kommer med måske med brok, som kan føles uretfærdigt. Men den måde, man håndterer det på i dag, og det er jo det interessante, kan i sig selv være en rigtig god kundeoplevelse at se, at Camilla fra kundeservice, hun tager rigtig fint hånd om den person, der er utilfreds, i stedet for bare at afvise ham, fordi at han lyder lidt hysterisk, så kan man faktisk give en rigtig god oplevelse. Og det er jo det, der pludselig kan blive til det modsatte af en shitstorm, så ved jeg ikke, hvad det er, en love storm, hvor at man som kunde, der læser den her
klage, faktisk synes, at det bliver håndteret på en måde, så man får sympati for virksomheden. Så igen, de af jer, der tænker, det er farligt, så tænk måske hellere i, at det kan være en rigtig god måde at få vist jeres commitment til at yde en rigtig god oplevelse for jeres kunder. Facebook gør alt, hvad de kan for at holde på brugerne. Det er måske ikke så overraskende, men jeg tror, der er en tendens til, at vi tænker, at Facebook bare vil, hvad skal man sige, malke koen for penge, men i virkeligheden så er Facebook jo, Mark Zuckerberg ret, han er ret kompromisløs mand i virkeligheden, så han har fra starten af været meget missioneret omkring, at Facebook er for brugerne, og derfor så ligger de hele tiden og styrker de her algoritmer, så de faktisk tilgodeser det native post. Det vil sige, at de vil gerne holde folk på Facebook, og det er jo en lille kommentar til de af der viser meget ud af Facebook, så det er en god idé at prøve at levere så meget af kundeoplevelsen på Facebook, hvis I kan. Selvfølgelig kan det være interessant at tracke på, i hvor høj grad I kan føre folk fra Facebook og over på for eksempel et website eller på en app, eller over i noget salg. Men Facebook vil i høj grad til gode side, de er der giver det meste af kundeoplevelsen. Det er også derfor, at vi i dag ser ads og så videre, hvor for eksempel produktvisningerne er integreret lige under annoncen, så er der integreret køb af produkter, så det meste af faktisk af salget kommer til at foregå inde på Facebook. Det er jo for ligesom at de ved, så snart du klikker væk fra Facebook, så kommer du nok ikke tilbage. Og de fleste vil være tilbageholdende med at klikke ud af Facebook, når de først er derinde. Står man på sin app ved at vente på bussen, så er risikoen for, at man vil klikke sig ud af Facebook meget lille, eller chancen for, at man vil gøre det. Men 3 millioner danskere og 2 milliarder mennesker i hele verden er altså på Facebook. Så det er by far det største sociale medie, også selvom der er nogen, der mener, at de unge de ikke er på Facebook. Der er stadigvæk så, skal man sige, tallene for Snapchat for eksempel er stadigvæk så små, så der har ikke været det folkelige gennembrud for Snapchat på den måde, selvom de unge jo i høj grad bruger de andre medier også. Nu prøver jeg lige at klikke videre her, den gider jeg ikke helt. Sådan. Med til det billede hører også, at som sagt den her balance mellem om Facebook er, kan man sige, er det din ven, eller er det, altså sagt på en anden måde, er Facebook for brugerne, eller er det for virksomhederne? Og der er den her, vi har kaldt det The Zuckerberg Equilibrium, altså Zuckerberg-balancen, oversat til dansk, som er den her balancegang, som Facebook jo selvfølgelig vil være interesseret i, at Facebook hele tiden egentlig opleves som et earned media, på den måde, at i det øjeblik, vi alle sammen føler, at nu er den bare ligesom min irriterende postkasse derhjemme, hvor der er alt for mange reklamer, så vil folk jo holde op med at være på Facebook. Så Facebook er jo selvfølgelig interesseret i hele tiden at være på den her balance. Nogle gange lidt for paid, og nogle gange lidt for earned måske. Men hele tiden, altså Facebook kan tjene penge, men selvfølgelig så de servicerer brugerne i videst mulig omfang. Og brugerne, det er jo dine kunder, kan man sige. Så i det øjeblik, hvor pludselig vi ikke oplever andet i vores Facebook-feed end reklamer, så vil vi jo holde op med at komme der. Så er det bare ligesom at stikke snuden ned i postkassen, og det er der ingen, der er interesseret i. Hverken Facebook eller dig som annoncør eller brugerne. Og derfor så er de jo hele tiden på den her balancegang mellem det ene og det andet. Og det er rart at vide for jer, som annoncører, at det er derfor, I vil opleve, at algoritmerne skifter en gang imellem. Det er jo fordi, at de hele tiden prøver at justere, sådan så at vores oplevelse af annonceindhold ikke bliver for stor, men samtidig også selvfølgelig, sådan så du som annoncør kan placere dit indhold bedst muligt på Facebook. Nederst i hjørnet her, så står der, at det organiske reach, det faldt i januar, og det er bare sådan et udtryk for, at mange af jer vil sidde derude og kigge på jeres Facebook-statistikker, og så sige, hvad fanden skete der lige der, hvorfor havde jeg pludselig markant færre, der likede eller så mine omslag. Og det er jo et udtryk for, at de her algoritmer hele tiden, jeg tror Mark, han har et helt hold
af udviklere, der sidder og bare skruer på de her algoritmer for at kunne ramme det perfekte match mellem paid og earned. Og det vil vi opleve fremadrettet. Det vil jo aldrig være noget, der bliver helt stabilt, men vores opgave som content providers, eller som content udviklere og strateger og analytikere af det vi laver, det er jo at finde ud af hele tiden, hvordan kan vi gøre det bedre. Og det er jo ved at blandt andet at sidde og kigge på, hvordan vi også kan balancere mellem det betalte og det organiske og det betalte, kan man sige. I løbet af webinaret her vil jeg fortælle jer om at logge lidt med, at til sidst i webinaret, der fortæller jeg, hvordan I kan få den her lille guide, vi har lavet på baggrund af, at vi har talt med mere end 50 virksomheder og organisationer om deres erfaring med sociale medier. Og der er nogle meget sjove learnings, lidt sådan do and don'ts, som jeg til sidst i webinaret vil sørge for, at du får, så I kan undgå de værste fejl og måske få succes med jeres Facebook eller sociale medier. Så et af spørgsmålene, vi stillede blandt andet ved invitationen til webinaret her, det var, om I bruger Facebook til loyalitet eller til leads. Flere af jer har faktisk hjulpet os med at fortælle, hvordan I arbejder. Og det var meget sjovt, fordi fordelingen var meget præcist, sådan så at halvdelen, eller 28% af jer arbejder med loyalitet mest på Facebook, og 28% af jer arbejder mest med leads. Og 34% de svarede både og så var der 10, der ikke helt ved, 10% der ikke helt ved, hvad de laver. Om det så er, at de ikke ved, om det er leads eller loyalitet, eller de bare hele tiden ikke ved, hvad de laver. Det står hen i det uvisse. Men det er jo en meget god indikation af, at vi ser det som begge dele. Og så her i dag, der kommer jeg jo egentlig lidt flabet og siger, at Facebook er kun loyalitet. Og det er egentlig ment på den måde, som jeg vil gennemgå nu, at vi ser Facebook som et sted, hvor at dine kunder har tilvalgt dig af den årsag, at de allerede er interesserede i at høre fra dig, og derfor så kan du lige så godt tale til dem som kunder, uagtet om de så egentlig har købt din vare, eller om de bare er interesserede i, hvad du laver. Der er jo stadigvæk den ting, at de fleste af os anser, eller er kommet til, på grund af, at Facebook jo så som sagt er ude hos 3 millioner danskere, så er der mange af os, der tænker på, at Facebook nærmest er det nye massemedie. Og det er jo også det, der er interessant ved nogle af de ting, vi kan se i sociale medier, der kan være større visninger på en Facebook-video, du har delt for din virksomhed, der måske er på et almindeligt tv-program på TV3 lørdag aften. Så på den måde er det klart, at Facebook har styrken til at nå ud til rigtig mange mennesker. Men måden Facebook i dag er bygget op med grupper og sider og dig og mig som enkeltpersoner, så er Facebook i høj grad stadigvæk et niche-medie, men bare med tusindvis af nicher. Og det skal vi huske at tænke på, når vi kommunikerer. Jeg får lige at vide her, at der er lidt problemer med forbindelsen. Jeg håber, at det lyder okay ud. Ja. Ja. Men i virkeligheden, så når du sidder og tænker på, hvordan er det så, at vi kan bruge Facebook, så synes jeg, det er en meget god øvelse, og det er det, vi nogle gange måske glemmer, det er bare at sige, hvorfor er du egentlig selv på Facebook? Og det er jo det her med, altså, at vi er der jo egentlig måske mest for at følge med i, hvad laver mine venner, og hvad laver min familie, og hvad laver deres hunde. Det kan også være, at vi er der for at ja, vi tænder for den, når vi sidder i toget, eller når vi sidder og venter nej, det må man ikke, i køen, i bilkøen, det må man ikke, det vil jeg ikke anbefale. Men når man sidder et eller andet sted, hvor man ikke ved, hvad man skal lave, så tænder man lige for, eller åbner man sin Facebook-app, og får lidt underholdning. Og så er der det her FOMO, altså Fear of Missing Out begreb, hvor man kan sige, at mange af os går ind på Facebook for at blive opdateret. Og det er jo også i dag i høj grad der, hvor for eksempel mange unge siger, at de får deres nyheder gennem Facebook, det vil sige Berlingske eller Politikken, eller hvem man nu følger, der lægger deres nyhedsindslag op, eller andre, der deler nyheder in real time. Altså ofte så er det jo der, vi finder ud af, at en eller anden George Michael er død, eller Trump han har tweetet et eller andet forfærdeligt. Det er jo i de sociale medier, vi hører det, før vi måske hører det på CNN eller på Politikken. Men det er meget få af os, der går ind og siger, nu vil jeg gerne have mig et stykke med velsmurt markedsføring, og derfor så kan man sige, det er jo ikke sådan, så at vi ikke vil have markedsføring, når vi er inde på Facebook,
men det er ikke derfor, vi går ind på Facebook som regel. Vi går heller ikke ind på Facebook for at modtage tilbud, eller blive fortalt om fantastiske produkter fra Nike eller Silvan, men derfor kan det godt være et biprodukt af det, vi foretager os ind på de sociale medier, kan man sige. Jeg ved ikke, jeg har et problem med at skifte mine slides. Det er lidt irriterende. Jeg prøver. Der kom den. Så faktisk er det sådan, at 84% af os, vi er egentlig på Facebook, fordi at vi gerne vil fortælle om de sager, som er vigtige for os. 78% siger, at vi gerne vil være i kontakt med venner og bekendte. Og 69% af os kan godt lide at føle, at vi er involveret i samfundet ved at dele og ved at fortælle om, hvad vi tænker, hvad vi laver. Så det her det er en meget god indikation af, at det her det er nogle af de ting, folk brænder for. Altså det vil sige, sager, der er vigtige for os, kontakt med venner og bekendte, og ting, der i det hele taget involverer os i samfundet. Så som Forbes skrev her for nylig, så mener de, at vi skal have fokus på, hvordan vi engagerer vores kunder, vores audience, og i virkeligheden bruge mere tid på at spørge om, hvad de synes, og hvilke idéer de har til, hvordan vi kan gøre livet bedre for dem. Og hvis vi gør det, så vil vi opnå resultater i sociale medier. Og det er jo sådan set det, jeg også er her for at fortælle jer om i dag. Så en af måderne, hvor du kan gøre det, det er, at I kan lære om jeres følgere eller jeres kunder på SoMe. Det er i det hele taget svært at sige, hvad skal vi kalde de her mennesker, som vi har inde på vores Facebook-side. For det er jo ikke nødvendigvis kunder, men de er også måske mere end følgere, brugere kan man kalde dem nogle gange. Men de her mennesker, og det er jo også interessant, at vi ved ikke altid, hvem er de egentlig, dem vi har derinde. Er det kunder? Er det nogen, der har været kunder? Er det nogen, der godt kunne tænke sig at være kunder? Så det her med at blive klogere på, hvem er de, det er jo interessant i sig selv. Men også, hvad er deres behov? Hvilke ferieplaner har de? Hvilke tanker gør de sig? Har de nogle gode vaner? Hvilke ønsker har de for fremtiden? Og hvilke historier virker? Altså, det er jo også det, vi kan som kommunikatører have travlt med at sende alle mulige budskaber ud. Men hvilke nogle af historien virker egentlig godt? Det er jo ikke altid, vi faktisk er klar over det. Fordi årsagen til, at din post på Facebook ikke lige performede vildt godt, behøver ikke nødvendigvis være, at kunderne ikke kunne lide den. Det kunne være mange årsager til, at den havde en dårligere visning den dag. Eller der kunne være, at du var den sidste, der løb med den nyhed. Så det er ikke fordi nyheden i sig selv er uinteressant, men de havde bare hørt den andre steder før. Så der er jo mange ting at tage i betragtning, når vi poster, og når vi prøver at analysere på, hvad der virker og ikke virker. Men en måde, man i hvert fald kan gøre det på, det er selvfølgelig at spørge sine kunder, sine brugere og sine følgere en gang imellem, hvordan de oplever det indhold, man poster og man deler med dem på Facebook eller andre medier. Men det her også med, er de kunder, er de potentielle kunder, det er jo så god viden at have for jer, fordi vi ofte har den her igen lead eller loyalitet. Vi har det her billede af, at vi vil sælge til dem, der følger os ind på Facebook, og i virkeligheden så har de måske allerede købt. Vi havde en samtale med en NGO omkring, at de egentlig i virkeligheden kommunikerede meget til deres Facebook-følgere, som om, at de hele tiden skulle købe mere og mere og mere, og måske i virkeligheden var fornemmelsen, at det var folk, der i forvejen bidrog til den her NGO. Så det her med hele tiden at prøve at hive lillefingeren endnu længere ind i butikken, det er måske ikke den bedste idé, hvis man har loyale følgere, som godt kan lide det, man skriver, men som ikke hele tiden synes, det er fedt at blive spurgt, om man ikke lige vil give et større bidrag, om man ikke lige skal købe lidt mere. Så det kan faktisk ændre jeres kommunikation rimelig radikalt, hvis I beslutter jer for, at det er en loyalitetskanal, eller I beslutter jer for, at det her det er folk, der ikke ved nok om os, og derfor så skal vi sælge noget mere til dem. Så også hvor meget ved de om jer, altså hvor dybt et kundskab, det er det vi plejer at kalde kendskab og kundskab, kendskab til hvem I er, men kundskab det er dybden af den viden de har om hvem I er. Så hvor meget ved de egentlig om jer? Ved de bredden af jeres serviceportefølje eller jeres produktportefølje, kender de det? Og kender de det enkelte produkt dybt eller meget perifært? Der kan være hele facetter af produktet, de aldrig har hørt om, eller dimensioner af produktet, som I kan folde endnu mere ud. Og det er igen det her med de gode sager, vi har. Vi arbejder blandt andet med Englemark, som er
Coops eget brand, og de har jo rigtig mange gode historier, de gerne vil fortælle om deres produkter, der gør en masse godt for mennesker og for miljø og dyr. Og der er hele tiden nye facetter af det produkt, eller det brand, som vi kan folde ud, fordi kunderne ikke altid ved så meget som vi ved, og måske så meget som det kunne være fedt at vide. Så det der kan også være en god ting at prøve at finde ud af, hvad er det egentlig, de ved om det enkelte produkt, eller om os som brand. Så er der en anden ting, man kan være interesseret i, det er, om vores kunder vil have viden eller hjælp. Altså vil de have hjælp til at forstå produkterne, eller vil de have viden om, som sagt, dybden af produkterne, eller hvad produkterne gør, eller kan bruges til, osv. Er der nogle ambassadører derude, som elsker jer så højt, så de gerne vil gå ud og missionere, eller ambassadere, eller hvad hedder sådan noget, for jer? Kan man bruge dem mere aktivt, end I gør i forvejen? Det er lige nu et mega hot topic, også i sociale medier, det er at finde de her influencers, altså dem, der er vigtigere end andre, måske fordi de brænder meget for jeres produkt, eller for jeres virksomhed. Så hvis I kan identificere dem, tale til dem, gå mere i dialog med dem, er det også en rigtig god idé. Og så i det hele taget, hvordan knytter I dem til jer? Og det er det, som vi også vil komme mere ind på, der er, hvordan kan I via de sociale medier knytte kunderne tættere til jer. Så det store spørgsmål er, hvem vil I være for kunderne i de sociale medier? Det er jo måske mere end noget andet det vigtigste spørgsmål for jer at sætte jer ned og overveje, og det er både et strategisk spørgsmål, men det er også et spørgsmål i dagligdagen. Man kan sige til sig selv, når man sidder med sit content og siger, er vi nu det her, vi gerne vil være for kunderne med den her opdatering, eller er den mest bare, fordi vi gerne vil flashe vores nye fine produkt? Det kan jo også godt være en god ting at flashe et nyt fint produkt, men svarer det til den rolle, til den formidler, den udgiver, I gerne vil være i de sociale medier? Så jeg har lovet jer 3 ting, der ikke virker på Facebook, så det vil jeg give jer, fordi at, det er jo lige så vigtigt at vide, hvad vi ikke skal gøre, som hvad vi skal gøre. Og den første vi har her, det er jo nu er så både en don't, det er jo lidt tarveligt bare efterlader med det der ikke virker, så derfor har vi også noget med der faktisk virker. Så hold op med at tro, at jeres kampagne, som I kører i andre medier og har købt fine annoncer på et eller andet, en i avis eller kører radioreklamer, at det nødvendigvis er interessant på Facebook. I hvert fald ikke nødvendigvis i den form, som den har som annonce. Så i stedet for at prøve at kigge på, hvordan I måske kan tage det samme budskab og gøre til noget unikt indhold, som er rettet mod jeres følgere, og som engagerer dem og går i dialog med jeres følgere. Fordi det er, kan man sige, at bruge Facebook på Facebooks præmisser. Og det er det, der i virkeligheden er humlen i det. Det er, at vi ofte om det er fordi vi bliver dovne, det tror jeg ikke nødvendigvis, men vi håber på, at vi kan bare bruge den kommunikation, vi har lavet en gang, kan bruge det på samme måde på Facebook. Og det kan man jo godt, men det vil som regel ikke have særlig stor effekt, fordi at vi bliver meget immune over for den slags sådan, hvad skal man sige, envejskommunikation, som der kan være i og bare lave traditionel kampagnekommunikation. Så brug det hellere til at engagere og gå i dialog. Og det kræver en indsats, og det er jo også ofte derfor, vi ikke får det gjort, men det er måske det værd. Og så lad være med at gå med på bølgen af kælende killinger og søde hunde og alt det andet, bare fordi de andre gør. Det kan godt være, det er en god idé at have nogle kælende killinger. Nu har jeg en sød hund på sliden her, men medmindre jeg sælger kattemad, så er det måske ikke den allerfedeste idé, fordi at I også dermed forsvinder i strømmen, og folk glemmer, hvem det er, der postede den søde killing. Det er hurtigt glemt. Så i stedet for at vælge indholdet med udgangspunkt i emner, der skaber værdi for jeres kunder, og som fortæller om jeres brand på en lærerig måde. Og det kan du godt sidde og tænke, det er da kedeligt, men det er jo præcis din rolle og din udfordring, og vores udfordring, og ikke at gøre det kedeligt. Og så hold op med at tro, at Facebook er en hel eller en halvgratis annoncemedie, hvor du bare kan poste dine ting, som du har fået at vide fra dine forskellige afdelinger i virksomheden, og kan du ikke lige poste det her, og kan du ikke lige poste det her. I dag er Facebook ikke
gratis medie, det er et betalt medie, som jeg også var inde på tidligere. Så I skal afsætte både ressourcer til at lave bedre indhold, og I skal også afsætte ressourcer til at kunne booste jeres posts og jeres annoncer. Og så det her med, at I ikke skal tænke på det som et envejs massemedie. I stedet for at tænke på, at det er en levende, social og personlig kommunikationsmedieform, og prøve at bringe selv mere ind i det, gøre det sjovt, gøre det levende, så det ikke bliver så brandet i virkeligheden. Det er en udfordring. Så hvordan skaber I så leads? Nu har vi talt om, hvordan I kan arbejde med loyalitet i sådan overordnet set. Men hvordan kan man så skabe leads? For det er der sikkert mange af jer, der har lyst til, og hvordan I kan få fat i følgerne. Og det har vi også en vej til. Som sagt, så går jeg ikke ind på Facebook for at købe sko, men jeg går ind på Facebook for at få en oplevelse. Så det er ikke fordi, jeg nu siger, at du ikke kan fortælle om dit skobrand eller dine sko, du sælger inde på din hjemmeside, men den måde, du skal fortælle om det på, er forskellig. Så det, der har værdi for jer, når I er i kommunikation med jeres kunder, det er jo at få årsagen til, at kunderne køber, eller til de overhovedet følger, det er at få viden, indsigt, og så med fede bogstaver her, data. Altså det er jo helt klart, jo mere data I kan få, enten som kvantificeret data, eller måske kvalificeret data, viden fra jeres kunder om, hvad de kan lide, og hvad de går op i, behov, tanker osv. Det er jo det I kan få ud af at være på sociale medier. Men I må aldrig glemme, hvad kundens belønning er, for at være i interaktion med jer. Og det er det, jeg vil sådan prædike lidt for her, i de næste par slides. Så kundens belønning, det er jo at få hjælp, det er at få inspiration, det er at få læring, og det er at få service. Og hvis der ikke er den balancegang mellem det I får ud af det, og det som kunderne får ud af det, så er der en diskrepans mellem i relationen, eller der er en svag relation, og så vil I se kunderne forlade jeres side, eller forlade jeres brand. Så det er hele tiden vigtigt for jer at holde det for øje. Og i virkeligheden bare at fokusere på de her emner, og tænke på, hvordan I kan belønne kunderne for at være i interaktion med jer, kan være det, I får ud af det her webinar, at det skal I styrke. Og det kan man jo gøre på rigtig, rigtig mange måder. Det bare for at forvirre yderligere, så kan man sige, at når I arbejder med salg eller med leads, så skal det jo gerne styrke jeres relationer. Og det kan I gøre ved, at I det salg prøver at få data, som jeg sagde før, insights i jeres kunder. Hvordan interagerer de med produktet? Hvordan interagerer de med jeres digitale lag? Og i det hele taget, hvordan kan I være mere kundefokuseret i den data, I får ind? Det kan være alt muligt fra jeres oplevelsen af jeres website, trykker folk de rigtige steder osv. Hvordan I kan interessere jer for, hvordan bevæger kunden sig rundt i jeres salgsproces, på jeres forskellige, det kan både være online og offline, men det her med at prøve at få det ud af kunderelationen, hvordan de interagerer med jer i salgssammenhængen. Men det kan også være de medier og de kontaktpunkter, I deler. Hvordan oplever de dem? Hvordan kan I være bedre til stede i dem? Hvor personligt og hjælpsomt kan I optræde med jeres produkt, med jeres digitale lag, eller det hele taget, hvordan I engagerer jer med kunderne? Hvilken adfærd og hvilke nogle præferencer har kunderne, som I kan tappe ind i? Hvordan oplever kunden at blive belønnet for sin kærlighed eller sin loyalitet? Hvordan kan I lære kunden noget eller underholde kunderne? Og hvordan kan I det hele taget være i dialog eller skabe sociale rammer omkring kunderne? Så det er bare nogle af de parametre, vi arbejder med, når vi tænker relationer. Så sagt sådan lidt på spidsen, så skal lead-processen også være en god oplevelse for kunden, for ellers så svækker det relationen, inden den er begyndt. Så jeg tror, mange af os har en tendens til i vores iver for at skabe et salg, eller at få bragt folk frem til kassen, så glemmer vi at gøre det til en god oplevelse. Og det er jo det helt banale eksempel, det er jo den her, I sikkert alle sammen kender, hvor at du har været med i en eller anden konkurrence, hvor du kunne vinde en rejse, og så lige pludselig blev du ringet op af nogen, og i virkeligheden
Du skal være et kløgtigt menneske for at vide, at der er en sammenhæng mellem det, du har deltaget i, og den opringning, du får. Og det er jo ikke nogen god oplevelse. Der er ikke en forstået sammenhæng mellem de to de to ting. Så det der med, at kunden skal kunne forstå, at når du, altså, at min adfærd det ene sted har ført til noget andet det andet sted. Så de fleste vil gerne tage den direkte vej, hvor man siger køb her, og så bliver man ført over på produktet. Og det kan jo i nogle sammenhæng, hvis jeg ved, hvad jeg er ude efter, det er de sko, jeg godt kunne tænke mig. Det er jo derfor, at remarketing virker. Det er jo fordi, vi har i en anden sammenhæng vist noget adfærd omkring et produkt, så risikoen eller chancen for, at jeg kan lide det her produkt, er stor. Men som regel, når vi bare flasher et købsbudskab på Facebook for eksempel, så vil chancen for, at kunden kan lide det produkt være lille, også selvom du har segmenteret din annonce, fordi at den bare går direkte på købsbudskabet. Så man kan sige, at det eneste belønning kunden får ud af det, det er i virkeligheden produktet, og der misser du egentlig en chance, som du har. Så sagt på en anden måde, så er content den billigste og mest digitale måde at give en god oplevelse. Altså content som hele den oplevelse, der ligger rundt om produktet eller om din service. Så den indirekte vej til kunden er, selvom vi jo ofte har som om den direkte vej mellem to punkter er den bedste, så kan den indirekte vej her være bedre, fordi den simpelthen giver dig noget mere læring. Og det er jo ikke fordi det behøver at være en lang indirekte vej eller en besværlig indirekte vej. Tværtimod, fra kundens synspunkt, så skal den jo opleves som meget direkte, eller meget fokuseret mod det, de gerne vil, men at vi bliver hjulpet på vej og får en rigtig god oplevelse ud af det, er super vigtigt. Så det her med at have relevans i forhold til kunden, eksemplet det her med at købe sko, hvis du kan skabe noget, sådan så kunden siger, har du for eksempel sige, ved du hvilke nogle sko du vil have med på sommerferie, eller hvad det kan være, så du rammer noget i kundens verden og bevidsthed, og så derfra fører det over, hvor du giver dem noget værdi, blandt andet sådan, så de har lyst til at give dig noget den anden vej. De måske har lyst til at sige til dig, jamen jeg leder efter sommersko, eller jeg leder efter sko af et bestemt mærke, eller jeg kan bedst lide sko, der er flade, eller hvad det nu kan være, som kunden har lyst til at fortælle dig, lidt ligesom når man er inde i en fysisk butik. Så det her med, at der kommer en dialog ud af det, hvor de bliver klogere, måske du hjælper dem med at identificere deres behov. Det er også det, at nogle kunder, de ved jo ikke præcist, hvad det er, de vil. De ved, de vil have sko, men de ved måske ikke, om det skal være røde eller sorte, eller høje eller lave. Men det kan du hjælpe dem med via en god måde at tage hånd om dem på. Jeg ved ikke, om mit skoeksempel her er det bedste, men I kan selv putte jeres virksomhed ind i det. Men det her med at være i dialog, det kan vi jo alle sammen godt lide. Og jo mere personligt den er, jo mere den tager udgangspunkt i noget, jeg interesserer mig for i mig som person, jo bedre. Og så til sidst, så kan du følge op, og det, i den her sammenhæng, der er det egentlig der, hvor du siger til folk, jamen, vil du så købe det her? Og det, jo tættere på, på de valg, folk har truffet, du så kan komme, når du siger det, jo bedre vil det være for kunden, og relationen vil være styrket i den proces. Så det, altså, hvis det her virker som lidt forvirrende, så er det egentlig bare at tænke på den rigtig gode oplevelse, du selv har haft, når du er nede i en butik. Altså alle de steps, der egentlig er i, at du så går ud derfra og synes, det har været en super fed oplevelse. Det er jo det samme, vi skal give folk, også i det digitale lag. Og det glemmer vi tit, fordi vi tror, at folk de vil gå direkte frem til kassen. Og det er ikke altid sådan. Også selvom, at vi med det digitale lag i dag i høj grad har truffet store dele af vores købsbeslutning, inden vi går ind i en butik. Det I kan tænke på, og som et af de værktøjer vi arbejder med, det er, at der er nogle forskellige, det er nogle facetter vi har erfaret og analyseret os frem til, som vi arbejder med vores kunder omkring, som skaber de her gode kundeoplevelser, der belønner kunden. Så helt rationelt, der er det den gode kundepleje. Hvad er værd at vide? Hvordan bruger du produktet? Hvad er USP'erne og fordelene omkring produktet? Det er de rationelle ting. Det er de ting, kan man sige, vi gerne vil vide og skal vide omkring produktet. Men det, som vi ofte har i virksomhederne, som vi kunne give meget mere af, det er den her viden. De fleste af jer sidder med formentlig store websites med masser af artikler og ting og sager, som bare ligger og sover, men som enten i den form, de har, eller i en omskrevet form, kunne være rigtig, rigtig god viden for jeres kunder at få. Igen, ikke bare at
bombardere eller kaste efter dem, men at servere det for dem, når de har brug for den viden, eller når de har aktivt rakt ud efter den, eller når I via adfærd og data kan analysere frem til, at nu vil de gerne have den her viden. Der kan være tips, der kan være foredrag, I kan holde for dem, enten online eller offline, eller kurser, I kan holde. I det hele taget bare, hvordan kommer I af med den ekspertise, den læring, som I garanteret allerede har i virksomheden. Noget andet, som kunderne gerne vil have, og som giver gode oplevelser, det er jo alt det sociale. Nu står der lyt, inddrag og bidrag. Igen, det kan være tips, artikler, foredrag eller kurser on og offline, hvor at I socialt kan invitere ind i noget og belønne kunderne. Det er i høj grad det vi er selvfølgelig i de sociale medier for, det er jo det her lag af det sociale, men det er også det der med at kunne høre, hvad siger de andre, det er at samle for eksempel andre af vores kunder siger sådan her, eller tusind tak til Marianne, der kom med det her tip, det giver vi videre og så videre. Hele det der sociale, som der er i at følge din virksomhed, og bruge det meget mere aktivt, det er noget, som kunderne godt kan lide. Og de kan godt lide at kunne mærke, at der sidder andre kunder derude, som også får taletid. Men det er jo også at få skabt noget sammen med dem, det er derfor, altså de her events, igen fysiske eller digitale, man kan lave, hvor kunderne mødes, ser hinanden. Det kan være, hvad kalder man sådan noget, konferencer eller sådan noget Comic-Con, hvor man kan nørde sammen. Det er jo sådan noget, der hitter rigtig meget, den der sjove kombination mellem det offline og det online. Og I skal ikke være bange for at i hvert fald arbejde med at forsøge også at få folk til og dem der mødes digitalt, få dem til at være med, også fysisk, lave nogle events i Aarhus og København, og få folk til at mødes. Det er noget vi i høj grad gerne vil. Og så har vi det, vi kalder græsrod til sidst her, som i virkeligheden handler om det her med at skabe noget stort sammen. Og det er igen det her med den gode sag, eller det her med at føle, at vi gør noget sammen. Det er sådan en foreningstankegang i virkeligheden, det er sådan i dansk regi, men hvor at vi kan, det er jo alt muligt fra call me's, tale ordentligt, hvor at folk, der bidrager ind i den kampagne, eller det de har skabt omkring det, at det er jo at det er med, at folk føler, at de er med til at gøre en forskel for det danske samfund, eller for en gruppe af mennesker osv., venligboerne og sådan noget. Så hele den her græsrodsting, den kan man jo også som virksomhed tappe ind i, ved at skabe basis for, at folk kan bidrage på den her måde. Og det kan enten være som en underdel af jeres brand, eller jeres udbud til kunderne, eller det kan være, at I skaber et separat mødested for de her ting. Så det er sådan nogle, det er de her 4 hjørner, hvor I kan hvad skal man sige, fokusere på at få skabt nogle forskellige ting i kundeoplevelsen. Så har vi igen de her forskellige indholdsformer, som I kan arbejde med, og der er bare ligesom for sjov sagt, så når I ligesom begynder at finde ud af, hvordan I kan gøre en forskel i kundeoplevelsen, så kan I jo finde ud af derfra, skal det være video, skal det være quiz, skal det være infografik, skal det være tekst og billede, og så er jeg bare for sjov sagt, når man altså for eksempel alt det her lidt mere simple, det kan man snilt bruge til for eksempel at lave altså få folk med over et e-mailforløb, hvor I så kan kommunikere noget opfølgning på dem og sige, du fortalte os det her, derfor sender vi dig det her. Det er en rigtig god måde at få sat en krog yderligere i kunderne. Eller I kan give folk en god videooplevelse, quizoplevelse, og så kan I lave remarketing på den baggrund. Så det er bare for at sige, at sørg for også at tænke forskellige formater, og sørg for også at følge op på de formater, og tracke på de formater, og kunne forlænge kundeoplevelsen, ud over bare den enkelte oplevelse. Så helt konkret, så kan det være, at I laver en god tekst med noget grafik, billede, en video, som får folk til at klikke, så ryger de over på en landing page, hvor I giver den længere artikel for eksempel, eller I fortæller om en community, I har skabt på LinkedIn eller på Facebook. Det kan være, at I har noget quiz eller noget andet.
som er engagerende og lærerigt og folder aspekter af jeres produkter eller brand eller værdier ud. Så det er en god oplevelse i sig selv. Og vi ved, at dem, der har klikket på det, de er interesserede i det her emne. Så allerede der er I jo egentlig meget klogere på dem, der har gjort noget. Og så kan I så følge op, og det er der, hvor e-mailforløbet kunne være en måde. Det kunne også være, at folk har tilmeldt sig en LinkedIn-side, så de fremover får de her opdateringer. Men det her med, at så kan I følge op og bearbejde kundernes oplevelse den vej, fordi de ligesom har selv segmenteret sig selv ved at klikke på det. Så det er bare sådan en lille hurtigt tip til, hvordan I egentlig kan komme i gang med at både få folk til at bekende sig til nogle interesser eller noget særligt, de gerne vil være en del af, og hvordan I kan så servicere de her enkelte segmenter, der ligger under det. Jeg stresser lidt for at nå de her 45 minutter, som jeg har lovet, men det kan godt være, at vi kan komme til at gå et par minutter over tid, men jeg forsøger stadigvæk at nå det til tiden. Nå, okay. Så, til sidst her, der har jeg lige nogle hurtige bud på, hvordan I kan undgå at være mega triste i social media. Og en måde I kan gøre det, som jeg også har været inde på, det er at spørge jeres kunder om deres holdninger, råd, interesser osv. Brug det til at lære og blive bedre. Så kan I også i høj grad lytte, fordi det, når I spørger, så er det meget rart også at blive lyttet til. Men også lytte, når følgerne roser jer, men også når de brokker sig. Det er jo ofte der, hvor vi har sådan lyst til at lukke ned for noget, når det er brok, men i høj grad lytte til den brok. Noget af det skal man måske vide, at det er bare en, der er frustreret, men også i høj grad kunne bruge det, de siger til noget aktivt. Det ved mange af jer sikkert godt, men stadigvæk vil jeg udfordre jer til ikke at bare vende ryggen til, eller den anden kendt til brok, men at prøve at se det som en der faktisk har noget, de vil af med, medmindre det bare er en landsbytosse, som der også er en gang imellem. Og så leg lidt. Vi har alle sammen nogle fantastisk fine guide brand books, hvor vi har en stil og tone, som fungerer super fint, når vi laver en annonce i Metro Express, eller hvad den hedder. Men på Facebook, sociale medier, så virker det bare rigtig godt at bruge humor, bruge leg lidt mere til at kommunikere jeres værdier, og folk responderer som regel rigtig godt på det. Selvfølgelig hver ting til sin tid. Hvis det er et alvorligt emne, eller noget, hvor der ikke skal leges, så skal der ikke leges. Men er det noget, hvor det kan tåle det, så gør det ikke noget, at de folder det lidt ud. Og så i tråd med det, vær menneskelig. Det kan alle lide. Vi kan som regel bedre lide, når det er lidt. I går sad jeg her og snittede træfigurer med min søn. Og der tænkte jeg på, at altså, noget, der kommer et personligt sted fra, hvis det overhovedet kan lade sig gøre med jeres brand. Hvis I alligevel har kommunikeret, at det er dig som enkeltperson, der sidder og passer Facebook-strømmen i din virksomhed, så prøv at se, om du ikke kan få ført igennem, at du kan vise lidt mere af den personlighed. Ikke nødvendigvis, at du har hund og hamster, men at alligevel, at der er et menneske bag. Det kan vi alle sammen godt lide. Og der også er et menneske bag brandet i høj grad. Og give jeres holdninger til kende. Det er også noget, vi kan være rigtig bange for. Det er jo typisk noget, der ikke virker. Altså i gamle dage, når man skulle give sin holdning til kende, så var det kommunikationschefen eller direktøren, der skulle sige noget. Men I har garanteret allerede holdninger i virksomheden. Så hvis I kan slippe dem til og gøre noget ved dem, sådan, så de faktisk kan bruges i de sociale medier, så er det helt klart noget, som vil gavne jer. Det er der ingen tvivl om. Og det er både høj og lav, amning er tilladt, eller hvad det kan være. Altså, det behøver ikke være de helt store ting. Det kan også bare være, vi kan godt lide det her, eller det her det optager os meget. Så som sagt, del jeres unikke viden og jeres ekspertise. Det giver på det. Det giver street cred, og ikke bare, altså også på, der er mange af os, der måske tænker, ej, det vil vi ikke dele ud af, for det er jo det, vi lever af. Men I skal ikke være så bange for, at give noget af den viden fra, ligesom jeg sidder her og øsler af min viden på et webinar, som du ikke har betalt for at være en del af. Det er jo vores måde at give vores viden videre, fordi at det tror vi på, at det der gør en forskel. Så skal jeg SoMe give bedre leads og loyale kunder. Nu har jeg prøvet sådan at stikke tåen lidt i vandet på noget af det. Jeg håber, det har inspireret nogle af jer og givet nogle idéer til andre af jer, og måske udfordret et par stykker af jer i forhold til, hvordan I tænker og hvordan I agerer i dag.
Og så har jeg lovet det her med de her konklusioner fra vores mere end 50 samtaler, vi har haft med virksomheder og organisationer. Og det var faktisk ret overraskende, hvad vi lærte ved at være rundt og snakke med alle de her virksomheder. Så den glæder jeg mig til at sende jer, de her konklusioner, vi har samlet i en lille guide med 7 punkter. Og den vil jeg sende her i løbet af i dag, i morgen måske, senest, kan jeg sige, som kan forhåbentlig tjene som lidt inspiration til jeres arbejde. Og hvis du er forvirret, eller tænker, hvad pokker, og du har noget mere, du gerne vil vide noget om, så kunne du have spurgt mig nu her på webinaret, men det har du ikke gjort. Men ellers er du selvfølgelig velkommen til at skrive til mig på min mail, som står her, thr@nordled.com. Og du kan også finde mig inde på vores hjemmeside. Nej, det ved jeg ikke, du kan. Det kan du ikke. Nej, der bliver rystet på hovedet her. Du kan ikke finde mig på hjemmesiden, men du kan skrive til mig, eller bare skrive til Nordled med dit spørgsmål, og du er også velkommen til at ringe på telefonnummer, der står her, hvis du har lyst til at tale med mig i telefonen. Så finder vi ud af det. Men ellers så siger jeg rigtig mange tak for, at I var med i dag, og jeg håber, I har fået noget ud af det. Er der nogle spørgsmål her til sidst? Nej, det er ikke sådan noget. Så siger jeg tusind tak for i dag, og fortsat god torsdag.